Nu er det muligt at bestille tid, når du skal have nyt pas eller kørekort. Så kan du sove roligt om natten. At mindske køen i borgerservice var et stort ønske, da vi i et spørgeskema spurgte, hvordan det kunne være lettere at være borger i Sønderborg Kommune. Der var 750, der svarede. Tak for det. Sønderborg Kommune. Vi forenkler og forbedrer.